meget lidt. Hallo? Den virker! Jamen, jeg ved sgu ikke rigtig, jeg har ikke planlagt noget. I skal vide, at hvis drenge bag mig ikke stod og ventede, så havde jeg givet jer alle sammen et kram. Det er fantastisk. Den sidste kamp i parken. Jeg havde sagt til min kæreste, at jeg er hård, som jeg ser på banen, men der følger jeg mig blød som smør. Det var en fantastisk gestus. Kan I stadig høre mig tale højt nok? Så var så stille ud. Jeg har aldrig hørt jer så stille. Men nej, prøv at høre. Jeg kan tale på vegne af alle dem, der stadig står bag mig, at jeres støtte er fantastisk. Det er jeres støtte, der skubber os frem. Højder, jeg siger, at jeres støtte er fantastisk. Kig på Robin i dag. Han fejrer det sgu ikke med os, han fejrer det med jer, så han tager det fra. Helt ærligt, så er der ingen ord, ingen gerninger, jeg kan gøre lige nu, som kan beskrive, hvor taknemmelig jeg er. Så jeg vil lade stillheden stå for sig, og så bare sige kæmpe tak. Jeg håber, I har været tilbage en dag. Jeg håber, jeg er god nok. Jeg håber, jeg er... Det er Dennis, du står nu.